Hvad skal vi i dag? Vi skal lave noget mad nu. Nej, for helvede. Det var ikke det, du skulle sige. Prøv at sige efter mig. Vi skal sminke hinanden. Vi skal sminke en, der hedder Hanne. Nej, vi skal sminke hinanden. Vi skal sminke lianen. Okay, jeg prøver lige. Okay, i dag skal jeg sminke... Nej, i dag skal jeg sminke Bingo. Og Bingo skal sminke... Vil ikke sminke katten? Nej, det skal jeg heller ikke. Jeg skal sminke min far, og min far skal sminke mig. Så. Far, kom her. Nej. Okay, far har glemt at starte videoen, men ja. Det er fordi, jeg var fedt ud over det hele. Josefine har lige været i bad, bare det så. Ja, vi har lige lagt denne her, og så har vi lagt den i. Har du sprøjtet den der jordbærdriks på, eller din var der æble eller noget? Hvad laver du nu? Nej, jeg skal ikke. Philippa, prøv at høre på det første med mine bukser og sådan noget. Du skal ikke bare slå mig i hovedet med et eller andet, jeg ikke ved hvad. Nu prøver du det også på mine bukser. Så nu har han også serum i hovedet. Var det serum? Ja, det er okay. Det er sådan noget, det er sådan noget med farve på. Det kan jeg se. Det skal være her. Det skal ikke være min sofa. Hvorfor er jeg ikke blevet usynlig? Du sagde, du har prøvet serum på mig. Ja, serum. Jeg kan da stadig se mig. Lad os se mit rumpe. Det får I ikke lov til. Du skal ikke slå mig nu. Det gider jeg ikke. Nej. Nej, det kan jeg da ikke. Nu er det. Du slår. Det ligner, du får rynker i hovedet, hvis Du slår mig i hovedet med en børste. Falder nu bare med... Han ligger den... Falder nu bare med lige en gnom. En gnom? Jeg bliver slået i hovedet med en børste. Det er yderst ubehageligt. Jeg er ikke engang med det svampen. Ja, det må det mindste lidt mere behageligt. Det der bliver også ramt af sådan en pind. Klask. Fordi vi altid har haft sådan en interne joke. Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi slå os selv med en svamp. Det må da være det ypperste for en kvinde hver morgen og vågne og tænke, at jeg skal slå mig selv i hovedet med en svamp. Skal jeg lige bruge en halv time af min dag på. Morgen, middag og aften. Det er til sammen 1,5 times tid, man bruger på at slå sig selv i hovedet med en børste og en svamp. Og når man er færdig, så ligner man ikke sig selv. Okay, se de part 2, hvor vi sminker ham her færdig.